Hej alle sammen, velkommen til den her lille pakkeåbning. Den her ene guldpakke. Og så vil jeg sige, vis hvad du har duer til. Vis hvad du duer til. Nyt både i klubben og trophy, ja. Det er PlayStation 3, altså. En lort. Super pace på den her spil. Kaseb, Sonika og Ibarbo. Den træner, som jeg faktisk kan bruge til noget, fordi mit BPL har kontrakt. Lad det, jeg fik lige 3 kontrakter, 2 fitnesskort, træningskort i hovedstedet, Montpellier og FC Blågrønne. Tak for i aften.